Her på rangen, der har vi lavet en lille øvelse nu. Der er 10 mål ud til og med den tynde hud med det røde flag i. De her 10 mål, eller spanden her, dem kan du slå efter herinde i overdækning. Malte, han er i gang herinde lige nu. Det der er den, det er, at hvis du siger, at du skal ramme ind for 3 meter af de forskellige mål her, så går du i gang med at træne. Og når du har ramt ind for 3 meter af det mål, så har du gennemført det mål, kan man sige. Og så går du egentlig bare rundt og slår mellem alle de forskellige mål, og tæller, hvor mange slag du skal bruge for at blive færdig med øvelsen. Næste gang du kommer ud, så kan du gøre det igen, se om du kan slå din rekord med det antal forsøg, du har brugt. Reglerne de er sådan, at du må bare aldrig slå efter det samme mål 2 gange. Det vil sige, hvis jeg har slået efter den blå tynde her, for eksempel, eller undskyld, den blå tynde her med den hvide flag, og jeg har misset, jamen, så må jeg ikke slå efter den igen, så skal jeg tage det andet mål, så jeg skal forholde den ramt. Så der skal jeg forholde mig til en ny længde hele tiden. Det vil sige, at det længste slag, du får, det er 83, så det korteste det bliver så omkring 15 meter. Så skal du nok få styr på din længde her i løbet af vinteren. God træning.